Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der er det faktisk min første video, og spiller selvfølgelig med min ven Axel Gaming 6767. I burde faktisk subscribe til. Og det er det speeddraw. Et smil. Okay? Og selvfølgelig det er min hans smukkeste. Det er simpelthen min smukke tegn. Den er en okay smuk. Superstjerner. Hvorfor er det for... Den bliver kraftig med den powdet. Den bliver død. Jeg ved ikke, hvorfor den bliver en skærm. Skal du bare den? Nej, jeg når det ikke. Okay, det er det ikke smil. Det er det instant report. Instant report. Og vinderen er selvfølgelig hvor er jeg? Første runde gik ikke så godt. En grøntsag! Okay, tid til at tegne en ildebrand. Så jeg har min, der er ikke plads til mig for min. Gaming 6767. Og så, nu har vi lavet ildebranden med en gurken i midten. Nu er det selvfølgelig tid til at skrive mit ikoniske autografen i hjørnet. Og kom, nu har vi lavet autografen og tegningen. Nu er det til at være som midt. Det. Den er det nok den smukkeste, den har bare at vinde. Hvis den ikke vinder, den der bliver nødt til at report. Hvad fanden er det der? Det er nok det, jeg ikke har brugt tid på. Instant report. Den der, den er grim. En stjerne. Fordi de faktisk prøvede. Nej, det trækker ikke der mere. Vinder sådan noget der pæt. Jeg andenplads, haha til den. Jeg andenplads med 9 stjerner. Many Gaming 4. Ha! Blomster. Okay, den vinder jeg. Og nu skriver vi selvfølgelig min ikoniske autograf. Okay, glæder til min. Hvad er det der? Den var faktisk ikke. Instant report. Instant report. Ja, report. Du ved godt, det der det er meme. Bro, instant report, det der altså så
Det der, det er ikke blomster. Bro, nej, hvad er det her? Yes, anden plads. Oh my